Når du skal til at vælge vogn, så er der forskellige muligheder. Der er blandt andet en barnevogn, som der er her, og så er der klapvogn, som der er her, hvor du med tilkøb af en lift kan bruge den som kombivogn. Forskellen på de to, det er, at du her har det lange liggemål fra start af. Så du har vognen og kan køre nogle dejlige lange ture langs landevejen. Det kan du sådan set også herover, men du starter med en lift, og efter maks 6 måneder, så flytter du barnet ind i klapvognen. Sådan en som den her kan du også bruge til at køre nogle lange dejlige ture, men du har også mulighed for at komme meget nemt rundt inde i byen, og så har du også klapvognen. Hvis du er i tvivl om, hvad der passer til dig, så ring til os, så vil vi meget gerne hjælpe med at finde det rette valg for lige netop dig. Vi har også nogle gode sættilbud inde på siden, og hvis du ikke helt synes, der er alt det med, som du gerne vil have, så udfyld vores tilbudsformular, så vi kan lave et godt personligt tilbud til dig.